til dig. Jamen, tusind tak for det, Jan og ja. Ja. Og jeg vil lige starte med at spørge, hvor mange af jer vil gerne blive her i dyreriet, hvor vi har en masse tyngde energi og løgn og krig. Jamen, der er også meget læring her. Yeah. Men, det, jeg synes er ret spændende ved at studere kærligheden, det er, når man er inde i spirituelle foredrag, der er mange, der går kærlighedens vej. Men her, Martinus, han fortæller, hvorfor er kærligheden så vigtig? Han fortæller måske ikke så meget, hvordan, men hvorfor? Noget af det, han siger, det er kun i samme grad, som man har kærlighed, altså vil sige næste kærlighed, eller al kærlighed, vil man finde kærligheden. Så det gælder om at have al kærlighed og næste kærlighed. Og det står i bladet af Guds billede på. Den kærlighed, vi kender til, Martinus deler det op i to kærlighed. Den dyriske kærlighed og al kærlighed. Den dyriske kærlighed, det er her parringsseksualiteten er. Der hvor vi har sex for at formere sig, formere os. Og vi er i dyreriet, vi er mere dyr end mennesker. Vi dræber hinanden, vi dræber også nogle gange os selv med negative tankegange. Og vi er ikke særlig næstekærlige ved hinanden. Vi skal være mere næstekærlige. Og vi skal lære al kærligheden at kende. Og det kommer vi til efterhånden, som vi bliver rigtige mennesker. Men her hvor vi er nu, der aner vi knap nok, hvad kærlighed er. Vi kan simpelthen ikke fornemme det rigtige. Vi er selvfølgelig udviklet forskelligt, men, og nogen kan bedre mærke kærligheden end andre. Men Martinus han siger, at her på jorden, så kan vi maks mærke 70% kærlighed. Maks. Så dem, der kan mærke kærligheden bedst, det er maks 70%. Prøv at tænke på, hvor fantastisk det er imellem inkarnationerne, hvor vi kan mærke 100% kærlighed. Og hvad vi kommer til at kan mærke. Og hvad det hedder, så har jeg så symbolerne her. Og jeg håber, I kan se det, ellers så kender I nok hovedsymbolet. Og vi er her i det dyrerige, hvor der er meget tyngde energi. Og vi er jo selvfølgelig udviklet forskelligt. For her har vi jo så mælkevejen med jordkloden imellem. Og vi er jo lidt forskellige veje, men vi er på vej over i det rigtige menneskerige, den gule, den lysere periode, hvor alt bliver lidt mere dejligt, end det er her. Og jeg tror på, at det er rigtigt, hvad Martinus siger, at vi kan ikke rigtig mærke kærligheden her, når vi har så meget tyngde energi, så er det logik, at vi ikke rigtig kan mærke kærligheden. Den dyriske kærlighed kommer jeg lidt tilbage til senere, og Martinus bruger flere udtryk for det, men jeg vil bruge dyrisk kærlighed. Det gav godt nok lidt modstand inden i mig først, men når nu Martinus han bruger ordet, så tænkte jeg, så kan jeg lige så godt vende mig til at bruge det. Så måske kan I også, hvis I har lidt modstand over for dyrisk kærlighed, det ord, så lige ændrer det lidt. Når vi skal frem til at være kærlige over for alle mennesker, alle væsener, alting. Vores næste kærlighed skal blive så stor og ægte. Og jeg synes næsten, at det kan virke helt overvældende. Og selvom jeg gerne vil være næste kærlig over for alle mennesker, eller i hvert fald mine børn, eller min familie, så må jeg indrømme, at det nogle gange kan være svært, ikke engang imellem, at komme til at blive lidt hissig. Eller at komme til at dømme andre, ja. Eller mig selv for den sags skyld. Men vi bliver alle kærlige ud over alle grænser. Det gør vi. Som den mest naturlige ting i verden, kommer vi til at elske os selv og alle andre mennesker. Med al kærlighed, så vil vi ikke have nogen krig. Vi vil ikke have nogen fjender. Fordi, og vi aner slet ikke, hvad fjender er til den tid, tænker jeg. Vi vil ikke nænde at gøre nogen ondt, og vores mikroorganismer vil vi også passe på. Det er inde i kroppen.
og vores tanker, og vi vil spise plantebaseret, fordi vi ikke kan nænde at spise noget, der har været levende. Vi kommer til at ønske at give noget til alle mennesker, uden forventninger om at få noget igen. Og vi kommer til at arbejde imod det allerbedste for alle mennesker. Og det vil blive en vedvarende, uselvisk følelse, uden nogen form for jalousi og betingelser eller forventninger. Og den vil blive rettet mod alle mennesker. Det kan være lidt overvældende at tænke på nu. Jeg tror på det. Vi vil elske vores fjender, eller dem, der engang var vores fjender. Og vi har den i os, alkærligheden. Det skriver Martinus. Vi har den i os, for Gud er alkærlig, og vi er en del af Gud. Alkærligheden er en medfødt godegenskab, siger han. Han siger i min missionsfødsel, jeg dvæler i alkærlighedens udspring. Så var den guddommelige fuldkommenhed. Så jeg var et med vejen, sandheden og livet, og var et med den store fader. Og hvis vi tager hovedsymbolet igen, så ikke igen hele hovedsymbolet, jeg kan forstå, at i Avnø, der vil vi gå mere igennem symbolerne som kursus. Men her er guddommen, og her i de hvide cirkler herude, det er gudsønderne, det er os, uanset om vi er mand eller kvinde i krop nu her, så er vi herude. Og der foregår en kommunikation hele tiden imellem guddommen og gudsønderne, eller os. Hele tiden kommer der den her kommunikation imellem. Så vi bliver ligesom Gud, og vi bliver alkærlige. Vi er der bare ikke lige nu, fordi vi skal lære en masse gode ting, men også en masse virkelig hårde ting. Og det er igennem lidelse, vi lærer. Og det er derfor, at vi har sådan lidt bøvl hernede i inkarnationerne. Og vi skal først udvikles vores følelseslæmen. Det skal nemlig også til, og hvis vi tager grundenergierne her, så kan vi se, det er dyrerigt, den orange her, hvor vi er, og det er energierne, der går op og ned her. Og hvis vi er i dyrerigt her i den orange, så kan vi se, at tyngdeenergien, det er den kulminerende, den er tykkest her. De går ind og ud, og sådan nogle energier er hvilende, men her, der er den tykkest, det er tyngdeenergien. Det rigtige menneskerige er herovre, og det er følelsesenergien, der er her. Og den er kulminerende, der er følelsen kulmineret i det rigtige menneskerige. Men vi er ved at udvikle følelserne nu her, og det skal vi nemlig også bruge for at få kærligheden. Der skal vi bruge følelserne, så vi er ved at øve os på kærligheden hernede i dyreriget. Vi skal også bruge intelligenslegemet, og det udvikler vi højere op her i visdomsriget, det er den grønne. Og det er for at bruge kærligheden rigtigt. For ellers så er det noget, der kaldes misforstået kærlighed, skriver Martinus. Misforstået det med, at så tror jeg, jeg ved, hvad kærlighed er for dig. Og det gør jeg måske nødvendigvis ikke. Men jeg skal komme til at forstå, hvad kærligheden er for alle, for hele menneskeheden. Men det, jeg gerne vil inspirere til nu, det er, at vi har tålmodighed med os selv. Ikke at for hårde ved os selv. Vi må gerne være sådan rupende og tilbagevendende, og hvordan kunne jeg lige have gjort det bedre, når vi er begyndt at blive lidt for hissige. Eller slår os selv oven i hovedet og siger, at vi ikke er gode nok. Fordi på den anden side, så skal vi også øve os. Ligesom børn, der skal lære at cykle. Hvad gør de? De er op på cyklen og vælter og slår sig og græder. Op på cyklen vælter og slår sig og græder. Op på cyklen vælter. Op på cyklen. Og lige pludselig en dag, så kan de cykle. Og det skal vi også øve os på. Kærligheden. Og jeg kommer tilbage til senere, hvorfor kærligheden er så vigtig. Vi skal komme videre i vores udvikling. Vi vil videre i vores udvikling. Og lige om lidt kommer der et symbol mere, hvorfor vi kommer videre i udviklingen.
Men det er jo fordi, vi vil ikke bare stå stille. Vi kan ikke gå tilbage, som vi tidligere har talt om i dag. Vi skal fremad i vores udvikling. Der er noget i os, det kan vi tage det i et andet foredrag, der vil videre. Det kan også være, at I har haft det ligesom mig en gang imellem, der slår i hovedpuden og siger, nej nu, med alle de her problemer og besværligheder, nu vil jeg ikke mere. Jeg vil ikke lære mere. Jeg vil have ro, jeg vil have fred, jeg vil have et let liv, jeg vil have et lys liv. Jeg vil bare have lov at være. Jeg vil ikke have de her hårde læringer. Men så kan det være, at I har det, ligesom jeg som sidder har, så siger næste dag eller næste time, ah okay, så lad mig da lære lidt mere, fordi så bliver jeg alligevel lidt for utålmodig, ikke også? Eller sådan, jeg vil bare noget mere, jeg vil jo gerne lære mest muligt i den her inkarnation. Og vi vil gerne mere lys, for når vi er nede i dyreriget, så, hvor vi er nu, nede i dyreriget, det kan jo også være rigtig dejligt. Lad os tage det positivt. Vi er i dyreriget med tyngde energi, og det er her, vi har mulighed for at lære. Men vi vil alligevel også gerne have mere lys. Og hvor er der mere lys? Vi kigger op imod det rigtige menneskerige, og der er mere lys. Så det er det, vi vil. Vi vil videre. Det her, jeg elsker jo faktisk det her symbol. Symbol 19 med dødning i hovedet. Det er jo lige nærmest der, vi er nu. Men hvis vi ser på det færdige menneske i Guds billede, det er netop her, hvor vi får forklaring for, hvorfor er kærligheden så vigtig? Og det synes jeg, det er så lækkert. Og hvorfor? Altså det er det, Martinus han giver os nogle. Hvorfor nogle svar af os? Og her er en karmabure. Der er masser af karmabure hernede. De bliver mere lys, og den er lige trukket ud her, hvor vi kan se, der er en karmabure fra dyreriget, og så over i menneskeriet. Det sker altså ikke sådan over en nat. Det sker langsomt her. Hernede er der et hjerte med to hænder, der siger goddag. Og det symboliserer, at vi skal have kærlighed og tilgivelse for at komme videre. Det er meget, meget vigtigt. Vi kan simpelthen ikke komme videre. Vi kan ikke komme over i det lys, hvis vi ikke har kærlighed og tilgivelse. Det er så vigtigt for os at lære. Det kommer helt naturligt fra vores udvikling. Men jeg vil gerne inspirere til, at vi kan godt prøve at støtte vores udvikling, vores normale, naturlige udvikling, ved at fokusere mere på at være kærligt menneske. Ja, vi skal lære mere kærlighed og tilgivelse, for ellers så bliver vi pengene i dyreriget. Og den kærlighed, vi kender bedst nu her, det er altså den dyriske kærlighed. Kærligheden, som handler om det her med, jeg vil have. Hvad er der det bedste for mig? Forventninger og betingelser. Ejerskab, mit barn, min mand, mit hus. Parforhold og jalousi. Og forelskelse og sex. Sex, skriver Martinus med formål med at formere sig. Der er også, altså, vi gør det også, fordi vi har lært at beskytte os. Men hovedessensen var jo, at vi gjorde det for at formere os, siger sig. Vi kan ikke komme til det rigtige menneskerige uden kærlighed og tilgivelse. Vores følelsesevne er voksne her i dyreriget, har jeg vist ved grundenergierne. Og kulminerer i det rigtige menneskerige. Så vi er i gang med at øve os. Og husk, vi har evnen i os. For mig, så gælder det om, ikke bare at lære, hvad Martinus han har sagt. Lære udenad, hvad det er, der står i bøgerne, men at leve det. Lære at leve det, jeg siger. Men Martinus siger ikke særlig meget om, hvordan lærer vi egentlig at elske. Og der tænker jeg bare på, for jeg er 1000% sikker på, at det Martinus han skriver, det er rigtigt. Med den forståelse, vi har nu, den måde, vi kan forstå det og læse det nu her. Og der er vi jo også forskellige, og vi skal læse nogle ting rigtig mange gange.
Men det kan også være, det har jo været, det er jo svært at forklare nogen noget, som ikke aner en dyt om det. Altså, jeg har også en af mine rigtig gode veninder, hun er coach op på Grønland, og når hun skal fortælle om underbevidstheden, der er ikke et grønlands ord for underbevidstheden, så hun må finde sit ord. Og der tror jeg også, at Martinus han rigtig mange gange har stået, hvordan, altså hvilke ord skal man lige bruge? Og jeg var ved at google på det her med kærlighed, og der er også mange, hvis nu at man læser om, hvordan kommer jeg til at elske mig selv, skriver det på Google, så er en psykolog, hun beskriver det rigtig fint, synes jeg. Når du lærer at elske dig selv, vil du samtidig forstå at behandle andre med samme kærlige og respektive måde. Det vil komme helt af sig selv, og det vil føle naturligt. Min definition af kærlighed, skriver Kisser her, er sand kærlighed og ubetinget kærlighed til hele pakken. Det er, når vi netop elsker hinanden med det hele. Med alle vores lyse og smukke sider, hvor alt det, der er besværligt og skævt. Når vi lever autentisk, er vi det hele. Og vi finder kærligheden i det hele, i os selv, og holder op med at dømme. Så vil vi opleve, at andre oplever og møder os på samme måde med kærlighed til det hele. Og man kan dele, vi kan dele her i dyreriet, dele kærligheden op på forskellige måder. Og der er fem forskellige andre kærlighedssprog, som jeg egentlig vil anbefale, at vi... Det, eller det kan være en god ting at øve sig på de kærlighedssprog, for ligesom at få kærligheden i sig selv også. Fordi når vi har kærligheden i os selv, så kan vi bedre give videre til andre. Og jeg tror, at Martinus siger, at kærligheden er vigtig. Og så må I ligesom selv finde ud af, hvordan vi får kærligheden i os. Men der er fem kærlighedssprog, og det er anerkendende ord af den ene. Det kan være, at du bliver rigtig glad, hvis folk siger nogle anerkendende ting til dig. Ej, hvor ser det godt ud, og den skjorte er pæn til dig. Bekræftende ord. Det kan være tid. Nogle føler det kærlige, hvis nogen giver en tid. Samvær med fuld opmærksomhed. Ikke bare med, at man sidder og ser fjernsyn måske sammen, men det der med, at vi er sammen. Gaver. Hvis du føler, at det er bare det bedste af det bedste, når din partner har gjort sig tid til at finde en gave. Noget, som du kunne ønske dig. At det er den ultimative kærlighedserklæring. Det kan også være tjenester, hvis din partner selv tager opvasken, eller støvsuger, eller gør bilen ren for dig. Eller hvis, det behøver jo selvfølgelig ikke være en partner, det kan være en kollega, som siger, det regner, vil du ikke have et lift? At det også er en slags kærlighedserklæring. Det kan også være fysisk berøring, kys og kram, og nussen i nakken, eller massage af fødderne. Og det er det at sige, at hvis du kender din egen kærlighedssprog, så kan du begynde at give dig selv det. Fordi hvis du selv har kærligheden, så bliver det nemmere at give andre. Men der er ingen af os, der er helt ens. Så når jeg taler om kærlighed, så er det måske ikke den kærlighed, som du føler, og du kan forbinde med kærlighed, som det jeg gør. Og i bund og grund, så er vi måske som børn, der bare prøver os frem. Og det var ikke Martinus' opgave at lære os i detaljer, fordi det tænker jeg, at han har set som en bagatel. Han siger, at kærligheden er vigtig, og så må I selv sørge for det. Sådan helt ned i. Men der er jo så mange spirituelle kurser, organisationer, ting, der blomster op nu her, med kærlighed, giv dig selv kærlighed. Og hvorfor er der det? Det er jo fordi, at mange mærker, jamen det er noget, der er rigtig godt for mig. Hvis jeg føler mig selv op med kærlighed, så kan jeg også være bedre. Et bedre menneske, en bedre person over for mine børn, min partner, min kollega, en bedre datter.
Fordi jeg hørte også det her med, at du kan ikke give noget, du ikke selv har. Hvis det er sådan, at min søn kommer og siger, må jeg få 100 kroner, må jeg låne 100 kroner? Jeg vil rigtig gerne låne ham 100 kroner, men hvis jeg har 100 kroner, så er det simpelthen ikke muligt for mig. Så hvis det er sådan, at jeg gerne vil have kærlighed, ved, altså hvis jeg havde 100 kroner, kunne jeg låne ham dem eller give ham dem, så er det nødt til selv at fylde mig op med kærlighed. For at sætte det på spidsen, så kan vi heller ikke give vrede eller had til nogen, hvis vi ikke selv kender den følelse. Og den tror jeg godt, at mange af jer også kender, det her med at blive en smule vred en gang imellem. Og det gør ondt helt inde i en selv bagefter. Man har det ikke godt med sig selv, når man har de der følelser, negative følelser. Når man har de negative følelser, hvad kan man så gøre? Put en positiv følelse ind. Og jeg har også tænkt meget på det her, som Martinus repeterede det tit for os, som Jesus sagde, du skal elske din selv som din næste. Din næste som dig selv. Du skal elske din næste som dig selv. Men hvad nu, hvis jeg ikke elsker mig selv? Hvis jeg egentlig foragter mig selv? Hvis jeg synes, jeg er en stor katastrofe? Skal jeg så elske min næste som på den måde? Det kan jeg faktisk ikke være bekendt med. Det giver jo ikke noget godt. Hvis jeg ikke har noget positivt, hvis jeg kun indeholder negativitet, så kan jeg jo ikke give noget positivt væk. Så vil det være negativt, det jeg giver væk. Så det har også det der med, at du skal elske din næste som dig selv. Det går jeg og tænker meget over. Og det er ikke egoistisk af os, at vi siger, nu fylder jeg mig selv op med kærlighed. Og hvis vi vil, I kender også historien fra flyet, der er ved at falde ned. Og hvem skal du putte gasmaske på først? Iltmaske. Er det dit barn? Jamen så redder du måske dit barn. Men hvis du, og så dør du selv. Men hvis nu du redder dig selv, så kan du redde dit barn eller dine børn, hvis du har flere børn. Du kan redde 5, 6, 10, 20 mennesker, hvis du redder dig selv. Så du er nødt til at redde dig selv. Ja. Jeg synes tit, jeg går til mange spirituelle foredrag, eller har gjort, for jeg har været meget søgende i den retning. Jeg har fået øvrigt fuld af, at kærlighed er det vigtigste. Men når jeg så læser Martinus og ser på udviklingen, så kan jeg også godt se, at jeg er ikke der endnu. Vi er ikke der endnu, men vi er begyndt at komme der ind til, og det giver mig et håb, og det giver mig et ro. Og der er det her med at tale pænt med sig selv. Hvis jeg taler pænt med mig selv, til mig selv, så har jeg også lettere ved at tale til andre pænt. Og det spreder sig. Hvad jeg sender ud, får jeg igen. Hvis jeg går i noget positivt, så spreder det også positivt til nogle andre. Og hvis du ikke har kærligheden i dig selv, og jeg er i hvert fald ikke opvokset med fuld al kærlighed. Det er jeg faktisk ikke. Hvis jeg ser tilbage, så kan jeg se, hvad mine, især på mødernes side, har kæmpet med. Så jeg forstår godt, at de ikke har kærligheden i sig, og har kunnet mærke den. Men jeg siger også, jamen, i stedet for at falde ned og blive et offer, og så kan jeg gøre noget ved det. Når jeg gør noget ved det, så flytter det noget fra mine børn her. Så lærer jeg noget for dem, så bliver de forhåbentlig gladere. Og lad være med det her af min anbefaling at sige, jamen det var også mine forældres skyld. Og det tror jeg heller ikke, der er nogen her, der gør. Men det er der masser af andre, der gør. Siger, men det er også, jeg sidder fast, fordi min mor og min far og alt det der, det er deres skyld. Men det var dengang. De kunne ikke gøre anderledes. Pyt, pyt. Og så se fremad. Bare sig pyt. Lad det fare. De kunne ikke gøre anderledes. Og hvad med jer som forældre har været fuldstændig perfekte og har ikke lavet en eneste fejl?
Men vi kunne ikke gøre anderledes. Pyt! Nu gør vi det fremadrettet og arbejder for os selv, men jeg arbejder faktisk også rigtig meget med mig selv for mine børns skyld. De ved det bare ikke. De skal nok få det at vide en dag. Jamen, det kan godt være, at det er når vi dør. Altså, vi havde noget, det var ikke så heldigt med min far, dengang han døde. Og jeg sendte ham kærlighed. Og jeg tænkte, jamen du får sandheden at vide. Men det kan godt være, at det er når du er død. Og hvad skete der? Dengang, at han havde ikke været død ret mange dage, så havde jeg en klar drøm, hvor han havde den smukkeste håndskrift med fyldepen. Og jeg kunne se, at han skrev så små, men jeg kunne ikke læse, hvad han skrev. Og lige pludselig så blev det væk, altså i drømmen, ikke også? Så blev det væk, og så stod der med store bogstaver, jeg har kvejet mig. Og jeg havde bare sådan, ja. Men hvor betyder det på? Jeg har kvejet mig, jeg har gjort noget dumt. Ah. Ja. Men, og jeg havde en tanke om, hvad det var, dengang, at jeg læste det. Men jeg kunne godt tænke mig at spørge videre, men den drøm var den drøm. Altså, så jeg, og det var pyt. Ikke? Vi mødes jo så en gang imellem, ikke? Ja. Så det er med at sige pyt, det bruger jeg meget. En anden øvelse, jeg også bruger helt konkret, det er, hvis I føler, eller det kan man, det er nok også mange af jer healere, der har brugt, med at skrive ting ned, hvis man føler, at nu skal jeg også, og jeg skal bare ud med det her, jeg skal bare skælde velkommen ud. Skriv det ned, skælde velkommen ud, og så brænd det. Lad det gå op i røg, væk, det er bare væk, og så er det det. Hvis det, der sidder en rest endnu, så gør det igen. Bare få det ud fra dig selv, at du behøver sikkert og sende det helt hen til vedkommende. Nå. Jeg har også nogle gange sådan nogle, jeg synes, at I er idioter på arbejde, men det var den gang, jeg møder dem egentlig ikke mere. Men, og de har nok også synes det samme om mig. Men hvis jeg så sidder ved nogle møder, ikke også, og så er jeg ikke lige her på, så sidder og sådan, hvad er der smukt ved vedkommende? Hvad er der dejligt ved vedkommende? Ikke? Og så lige pludselig, så er de bare ikke så store idioter, og så mødes vi. Der var også en her i dag, der fortalte, hvis man sender tilgivelse uden at gøre det direkte, men bare i tankerne, så når man møder vedkommende næste gang, så kan man hilse. Åh, hilste hun? Ja, det gjorde hun. Altså, og så bliver man glad. Så det er bare tankens kraft. Simpelthen. Men det, man gør det for din egen skyld. Vi er jo centrum her i livet. Der er også noget, jeg synes var lidt spændende, det er, at man taler om 8, i filosofien om 8 slags kærlighed. Og det kan I dykke mere ned i, men jeg vil bare lige nævne dem. Den ene, det er romantisk kærlighed. Det er den her berusende kærlighed, spændende følelse, og det er et nyt forhold. Men det er en flamme, og den brænder varmt og klart over en tid, så vil den her slags type kærlighed enten brænder ud, eller også vil den transformeres til en anden type kærlighed. Så man er nødt til at puste liv i den her flamme. Det er jo den romantiske kærlighed. Så er der den omsorgsfulde kærlighed. Det er den her, der udvikles over et langt og dybt venskab. Og i en tidsalder, hvor det er sådan, at vi sidder meget online, så er det blevet meget vigtigt at holde de venskaber ved lige, vi har, og sige til de venner, fysiske venner, vi har, hvor meget de betyder for os. Så er der familiær kærlighed, eller mor-barn kærlighed, det kan også være far-barn. Det er en kærlighed mellem barn og forældre, og det er et stærkt bånd af slægtskab og fortrolighed.
Men den her kan også deles med, hvis du har nogle venner, altså igennem lang tid, du har haft fra barndommen af, så kan det også være familiær kærlighed. Så er der legende kærlighed. Det her med at have det sjovt og flørtende kærlighed, og det er også en slags beruselse. Og nogle gange, altså uden det betyder mere end det. Så er der den vedholdende kærlighed. Det er nummer 5. Det er en kærlighed, der bygger på ansvarsfølelse og pligt. Og det moderne, og som har modnet sig over lang tid. Det er ikke bare en fysisk kærlighed eller et venskab. Det er meget mere end det. Det er meget dybt. Så er der den besættende kærlighed. Den besættende kærlighed, det er nummer 6. Det er, når der er en ubalance mellem partnerne. Og i stedet for at føle sig lige og sikker og accepteret, så føler man måske en afhængighed, der kan føre til jalousi og ejerfornemmelse. Og der står her, og det er enig, det er nok ikke den bedste relation at være i. Så skriver de om noget universel kærlighed, den 7. Den er uselvisk, ubetinget og større end os selv. Du elsker bare de andre, uden at forvente noget til gengæld. Og det er den reneste form for kærlighed, der er. Og det er vel al kærlighed. Men så er der også i den her kategori selvkærlighed, og det er derfor, jeg har også taget den op her, om at elske os selv. Hvis vi lærer at elske os selv og acceptere, hvem vi er, så er vi bedre udstyret. Hvis vi lærer at elske os selv og acceptere, hvem vi er, er vi så ikke bedre udstyret til os at elske andre? Og det forhold med os selv, det er det forhold, der varer længst. Altså, det er jo svært at rende væk fra os selv. Så lav et godt forhold med os selv. Og så vil jeg slutte af med noget, Louise Hay, som mange af jer har skrevet ufattelig meget. Det blev oversat til ufattelig mange sprog. Hun har ændret livet for så mange. Men hendes spejløvelse, det med at se sig selv ind i et spejl, og som Jan siger, ind i venstre øje, som er sjælens spejl, bare se dig ind, uden at se det omkring, og gå ind på nøje og hår, der bliver brug, og måske for mange kilo, og sådan, men se ind i øjnene. Virkelig bare stå der et stykke tid, og se ind i øjnene, i dine øjne, i din sjæl, og også mange gange om dagen, bare sige, hej, nå, der er du, ikke også, det gjorde vi sgu meget godt, eller hvad I gjorde. Tal positivt om dig selv. Og så hvad er nu også? Vi har også talt om det her på den her sommerskole, om at have en hobby. Det er der, hvor tiden forsvinder. Stå med, måske ikke med fiskestangen, men så med en krop, der duber op og ned af vandet, og tænke, hej, der er I dernede i fisk. Jeg ved, I er der, men nu står jeg bare her og nyder naturen. Der, hvor tiden bare forsvinder, og vi er i naturen. Men også vær med mennesker. Det er rigtigt, vi lærer meget der, hvor vi har lidelse. Der, hvor vi møder mennesker, som ikke er helt enige med os. Men det kan være hårdt at være der. Så det kan jeg ikke. Det kan min mikroorganisme ikke klare. Så vælg den om de omgivelser, I vil være i. Positive omgivelser, der hvor I er glade. Ja. Forbedre jer til næste inkarnation, det tænker jeg meget på. Men så vil jeg også sige, Jan. Nu er jeg jo, at der er lidt spørgsmål bagefter, tid til spørgsmål, tænker jeg, inden vi skal pakke tæppet sammen. Men jeg vil egentlig takke rigtig mange gange for at jeg måtte holde det sidste foredrag her på Klint for Livets Skole. Og det kan jo være, at vi kommer tilbage hertil. Men i den her omgang, der var det allersidste foredrag på Livets Skole på Klint. Og så glæder jeg mig rigtig meget til, at vi kommer til Avnø. Og så kan det jo være, at jeg er med en af de første, der kan holde et foredrag, og så bære den videre, bære stafetten videre, ligesom vi har en olympiske leje, en ild over til Avnø. Det bliver rigtig godt. Så tak for det.
Velkommen.